Hallo good. Inu podcast mo tigilluarti. Ullumik good. Apersonga Sara Frida Hansen. Frida anana kanadiuva. Atata savadummiarmiuva. Wonilu eqqartussuai meeraanarmini misingisima sani savadummiuni kanaallimik anaanaqarni meqanoq sunniutaqarsimatingisut aamamaani tanmarkimi perornarmini aamataakku eqqartussuai massakkut angerlarsimaffianippungut Frida lu en minut ilisaratilaassaaq. Frida, vil du præsentere dig selv, hvem du er? Ja. Hvor du kommer fra? Jeg hedder Frida Johan Hansen og født og opvokset på Færøerne. Min mor, hun var grønlander, og de mødte hinanden, da far han var fisket deroppe i Grønland. Ja, og så tog han hende med til Færøerne, og så fik de mig. Og jeg har 4 andre søskende også. Ja. Jeg er opvokset på Færøerne og flyttede til Danmark i 94, tror jeg nok det har været. Ja. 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 Kan du fortælle, hvordan det var for dig som grønlandske mor som baggrund? Har det nogen påvirkning på dig? Ja, fordi op på Færøerne er det et lille samfund, vi har. Og jeg tænkte ikke så meget over dem, som at jeg var lidt mørkere end de andre børn. Men der var også en anden pige, hun kom fra Indien. Hendes far var inder, og moren var færing. Så der var sådan lidt, man kunne sammenligne sig selv med hende. Jeg er helt nervøs nu. Det går, det skal nok gå. Ja. Så du har manglet, sådan at du kunne se op til, eller en der kunne ligne jer? Ja, en man kunne sammenligne sig med. Ja. Men ellers var det ikke sådan, du ved. Man kunne godt mærke, at folk snakkede sådan der om bag ved en og sådan noget. Men jeg blev ikke drillet på den måde. Nej. Det synes jeg ikke. Ja. Og hvordan var din barndom? Hvordan var du opvokset? Altså min far han er fisker, eller var fisker. Og min mor hun arbejdede i hjemmepleje. Ja, da i starten gik det fint, men så begyndte min mor at drikke, og det gjorde min far også. Så det var også bare lidt hårdt. Ja, for så kom de op ad skændes, og så slås de og Så på den måde kunne man godt mærke, at folk snakkede om ens ryg sådan, fordi at forældrene de drak meget og sådan. Ja. Så du har oplevet kæmpe traumer i det barndom? Ikke kæmpe traumer, men jeg har oplevet traumer med at på grund af alkohol og vold i hjemmet. Jeg glemte at spørge dig, hvad hedder din mor? Min mor hun hedder Grete Julie Frederiksen, hed hun. Hun blev gift Hansen. Og hun kommer fra Ilulissat? Ja, Ja. Så du har nogle familie i Ilulissat? Ja. Jeg kan huske, at dengang vi var små, der fik vi altid pakker til jul fra Grønland, og det var bare helt spændende og hyggeligt. Og så, jeg tror nok, det har været slut 80'erne, start 90'erne, så kom min fætter Niels kom først, og så kom hans bror Søren, også min fætter, og boede sammen også på Færøerne sammen i vores hus. Ja. Og det var dejligt, fordi man følte som om, at fordi jeg er store søster, og så fik jeg 2 store brødre, der ligesom kunne passe på os sådan, fordi at far og mor drak så meget. Ja. Hvordan har det påvirket dig i dit liv, opvokset i det miljø? Altså, det har været hårdt. Ja. Som, hvordan skal man sige det? Det ved jeg ikke, hvad man skal sige. Hvordan skal man sige det? Ja, det har været hårdt sådan, altså, men jeg er voksen nu, har selv børn og familie og sådan noget. Hvor jeg har ventet til positive ting. Ja.
hvor mine andre søskende er meget ramt af det, og ikke klarer sig særlig godt i samfundet. Og, ja. Nu har vi kendt hinanden, hvor mange har vi? 5 år? Ja. Måske. Ja. Og jeg blev helt beundret over, at dit livshistorie blandt andet, fordi du har oplevet så meget i dit liv, og hvor meget, selvom alt det du har været igennem, og hvor meget du har klaret dig godt, du har taget uddannelse. Kan du fortælle om lidt mere om, hvad du uddanner til? Altså jeg er uddannet pædagog. Ja. Altså jeg har slået meget igennem livet, men efter jeg fik min første datter, der faldt det heldigvis det hele på plads. Og så fik jeg nummer 2 og 3 og 4. Ja. Og det er dem, man kæmper for. Ja. Så derfor tænkte jeg, jeg skal ikke sidde derhjemme og lave ingenting. Arbejde og få mig en uddannelse. Ja. Så det er faktisk dem, der har været med til det. Røde dig fra gammel miljø. Ja. Tror jeg. Ja, tror jeg. Jeg synes, du har været så sej, og så jeg beundrer dig meget, hvor stærk du er. Eller du kan være, du er en meget stærk person, og du har været igennem mange ting. Ja, jeg tænker også, det er utroligt, alt det man skal igennem i livet, om man alligevel holder fast og bliver ved med at kæmpe. Ja. Så du arbejder som pædagog. Hvor arbejder du hen? Jeg arbejder nede i en vuggestue. Ja. Esbjerg Kommune. Ja. Og du har børn. Hvor gamle er dine børn? Den ældste pige, hun er 14, og så har jeg en pige på 13, og en dreng på 11, og en dreng mere på 9 år. Okay, så lige efter hinanden? Lige efter hinanden. Ja. Vi har prøvet det rigtig mange år for at få børn, så efter jeg blev 30, så sagde jeg, fint, vi skal ikke have nogle børn. Ja. I morgen efter, så var jeg gravid. Hold op. Ja, og så havde vi bare travlt. Ja. Så du har accepteret, at du kunne få børn, så kom det? Ja. Jeg tror virkelig, det har været noget sygeste, fordi man ønsker det så meget, at det ikke kommer til at ske. Ja. Men heldigvis fik jeg dem. Ja, det har reddet dit liv, og, som du sagde. Ja. Det har i hvert fald hjulpet mig meget igen. For at se mening med det hele. Har du noget, du vil sige til andre herude, som der har prøvet nogenlunde situation som dig? Det ved jeg ikke. Men jeg tænker bare, at man skal bare holde ud og tage, hvis det er, man har noget, man bøvler med, så tag en der er gangen, og det skal nok blive bedre, hvis man bliver ved med at kæmpe. Man må aldrig give op. Bare blive ved med at leve så godt som man kan. Og, tror jeg, jeg vil sige. Det er godt. Du klarer det godt. Var det det? Har du noget andet? Vil du sige noget andet? Det ved jeg ikke. Ja. Du skal bare være det selv. Ellers skal vi gøre det om igen. Nej. Skal vi det? Det ved jeg ikke. Skal vi se? Lad os lige se, hvordan det ser ud. Ja.